Hvorhen er far? Han sover. A, B, C, Hvornår er far vågnet? G, Amadeus har sovet rigtig, rigtig dårligt i nat. Så vi er meget trætte, mor og far, fordi han har vågnet så mange gange. H, I, Han kunne slet ikke falde i søvn. Var du dygtig, Ronja? Ja. Men vi har en hjælpemaskine. Ja. Sikke nogle søde børn. Hvor bliver jeg glad. Kasper, I ligger og hygger jer så meget. Kasper kom herind allerførst, og så Fela, hun kom herover og sagde, hvor er mor? Så sagde jeg, hun er der i det. Og du må ikke gå derind. Og Så dygtig, Ronja. så spurgte jeg hende, om hun ville op og ligge med mig, og så sagde hun nej. Og så spurgte jeg hende igen, og så sagde hun nej. Og så gik hun ind i sit seng. Og så spillede mig og Cosmo lidt, og så spillede Cosmo lidt, imens jeg gik ind og hentede Fela. Det er godt, Ronja. Hvor er du dygtig. Du kunne sagtens gå ind til Ronja, ikke også? Og tænkte endda, jeg fik hende glad, Ja, det var godt. i stedet for morgensur. Hun var i hvert fald ikke Tak for det, morgensur Ronja. på mig. Nej. Så har jeg vist været sammen med Fela. Mor, Ja, skal. Nu er det... vil du godt væk, far? Nej, det ved du hvad det er. Så han kan godt lige sove lidt. Amadeus kan også godt sove lidt mere. Amadeus han havde det så dårligt i går Tryk på den. og i nat. Ja, så er det Fela. Fela, nu er dig, der skal spille. Vil du spille musik? Mor. Ja. Okay. Så skal du bare bruge dem her. Ja, jeg vil ikke lægge op Fela mere, og det er fordi, jeg må ikke spille mere. Jamen godt, for det må du lidt senere. Så skal vi sige, at jeg kunne spille musik, alt det her, og så det her. Eller så ligger her. Så ligger her. Nu ligger her. Så ligger her. Ligger her. Ligger her. Jeg sagde ikke falde. Jeg sagde ligge der. Jeg sagde det. Nå, så spiller mig og Fela kun sammen. Nå, så går. Ja, så